Ja. Det er i dag torsdag den 27. juli 2017, og vi er så kommet til ugens spørgetime. Og jeg vil høre, om der er nogle spørgsmål. Jeg skal lige sige rent praktisk, at det fungerer sådan, for at tolken kan høre spørgsmålet, så skal man have en mikrofon i hånden. Lad os se, hvordan det går. Værsgo. Ja. Altså, jeg har allerede et spørgsmål. Ja, det er godt, du benytter dig af din position. Er det tyngdeenergien, der tynger os, når vi har dårlig samvittighed? Altså, tynger det moderne menneske? Der bliver altså spurgt, om det er tyngdeenergien, der tynger os, når vi har sådan dårlig samvittighed. Nej, det er det ikke. Når Martinus bruger ordet tyngdeenergi, så er det nok fordi, at her i dyreriget, der har vi den tungeste krop. Vi har den mest massive krop, man kan have her i dyreriget. Den er meget tung, og derfor har vi den jo en stor tyngde. Men Martinus har skrevet en dejlig bog. Det er bog nummer 11, Bøndens Mysterium. Og i kapitel 14 behandler han det her tankeklima. Forlad os vores skyld, ligesom vi forlader vores skyldnere. Og der tager han jo meget det her ind med, at vi er brøde, betyngede, vi har dårlig samvittighed. Og det er et fantastisk stykke, det der 14. kapitel, og det er ret langt. Og det er jo så noget, der kommer på et vist trin i udviklingen, hvor man kan begynde at føle skyld. Hvis nu man tager dyr, de har jo absolut ikke nogen brødebetyngethed. De fortryder ikke det, de gør. Men de har jo meget tyngdenergi. De har en tung krop. De har meget tyngdenergi i bevidstheden. Så det er ikke det, der tynger os i bevidstheden. Det er jo snarere den begyndende udviklede følelse, at vi kan begynde at føle, at vi har gjort noget forkert. Og det kan jo så gøre os lidt tungsindige og mærke, at vi har gjort noget forkert. Og der kan man jo så prøve at komme ud af det ved at følge de gode råd, som Martinus har i Bøndens Mysterium, kapitel 14, og der er jo en vældig kraft at få der. Og Martinus siger også, at fader vor er jo specielt genial ved, at det er en bøn, hvor man beder for sig selv, men man beder også for andre. Det er jo en kollektiv bøn. Det er det, der er så genialt hele vejen igennem. Man beder for, at man selv skal slippe for det, men man beder også for, at andre skal slippe for det. Og man beder ikke om, at det ikke bare er mig, der skal have mine skyldner forladt. Jeg beder også om, at de andre også får det. Så det er jo en meget smuk og kollektiv bøn. Vil du ikke fortælle om tænkningen og hjernens rolle i tænkningen? Det er jo lidt tomt derinde. Jo, altså man kan i hvert fald sige meget kort, at Martinus gør gældende, at vi tænker ikke med den fysiske hjerne. Den fysiske hjerne er en antenne. Og hvis nu man hører radio eller ser fjernsyn, hvis man så er meget materialistisk indstillet, så siger man, hvor kommer det her billede fra i fjernsynet? Og så går man hen til fjernsynet og undersøger, så opdager man, at det er jo et antennekabel, og så følger man antennen, og så kommer man op på taget, og der sidder antennen. Og så kan man ikke følge det længere. Det er i tv-antennen, at programmet bliver lavet. Men vi ved jo godt, at det bliver lavet i radiohuset, det bliver sendt ud osv. Så han sammenligner vores fysiske hjerne med en antenne. Martinus siger ligefrem, hvis vi sidder og prøver på at løse et regnestykke eller et matematikstykke, man sidder der og tænker, så siger han, så er vi i visdomsriget, så er vi i intelligensriget, eller hvis man også sådan føler trang til at være god og kærlig og vil hjælpe nogen, så er man faktisk i det rigtige menneskerige, selvom at det er i den fysiske hjerne. Nu skal jeg lige prøve at huske, du spurgte om altså med tænkningen og hjernen. Jo, men altså, vi har jo faktisk sådan en slags kosmiske hjerne, som Martinus siger engang imellem, en åndelig hjerne. Så al tænkningen, den sker altså på det rent åndelige plan. Og naturvidenskaben, de kan jo måle, hvis man skal tale et bestemt sprog, så er det det sprogcenter, og hvis man tænker på mad, så er det et andet center i hjernen, man bruger. Og hvis man tænker på sex, så er det et tredje center i hjernen. Og så er de jo så kommet til, at disse tanker bliver produceret i de pågældende dele af hjernen. Men der er i virkeligheden ikke vist en årsagssammenhæng ved deres forsøg. Man kan sige, at de har vist, at der er en korrelation, der er en sammenhæng. Når man tænker på mad, så er det center aktivt. Men man har ikke bevist, at der er en årsagssammenhæng, at det er det center, der er årsag til den tænkning. Og det er der, jeg mener, de laver fejlen. Den fysiske hjerne producerer ingen tanker. Det kommer på det åndelige plan.
Ellers fik jeg lyst til lige at sige det her med vilje. Martinus har en definition af vilje et sted i livets bog, bind 2, tror jeg det er. Han siger, at alle, man skal lige sige vilje først, at et væsens vilje, det er dets evne til at regulere opfyldelsen af dets ønsker og længsler. Vilje er et væsens evne til at regulere opfyldelsen af ønsker, længsler og begær. Og så siger Martinus lidt videre, alle tanker er børn af begæret. Hvad tænker vi på? Det er derfor vores ønsker opfyldes. Er man alene og ensom, tænker man på at få en partner. Er man sulten, så tænker man på at få mad. Er man tørstig, tænker man på at få noget at drikke. Og det er jo sådan set jo som moderen til alle tanker, fordi vi tænker jo på, hvordan kan jeg få mine ønsker, længsler og begær opfyldt? Og det er jo det underlige ved det evige liv. Alt det, vi er mæt af, det oplever vi som mørke. Det er det, vi er mæt af. Det er det, der ligger bagud i fortiden. Vi oplever fortiden som noget mørkt, og vi oplever fremtiden som noget lyst og noget dejligt, fordi det indebærer jo opfyldelsen af alle ønsker, længsler og begær. Og det er da også dejligt at vide, den drivende kraft i al udvikling, det er, at man gerne vil have sine ønsker opfyldt. Så det er jo så også det, der gør, at vi sætter gang i tænkningen. Hvordan kan jeg få mine ønsker og længsler opfyldt? Det var så mange, der markerede sig. Jeg tror, jeg vil holde her med at svare på det spørgsmål. Ja, det er måske næsten for kort. Det var en gang, Hanne Trane stod her i den her foredragssal, og så sagde hun, ja, Ole han holdt jo foredrag i mandag, så jeg havde foredrag i dag, og Ole skal have spørgetime på torsdag, og jeg tror, det bliver et rigtig god spørgetime, hvis han når at svare på mere end et spørgsmål. For jeg har jo nogle gange en tendens til at bruge spørgsmål som chancen til at holde et nyt foredrag. Men nu har jeg allerede prøvet at svare på 2 spørgsmål på 10 minutter. Det er jo rekordtempo. Lad mig høre. Ja, det her spørgsmål er stort, så må vi se, hvor hurtigt du kan klare det. Det handler om Guds bevidsthed. Hvis vi tager for gode varer, at Gud nødvendigvis, eller guddommen nødvendigvis må indeholde alt, hvad der findes, så må guddommen jo også indeholde det, som vi mennesker betegner som mørke tanker, had, jalousi, begær, bekymringer osv., sorg. Men jeg er nysgerrig på, hvordan indeholder Gud det? Altså, jeg har hørt en forklaring, som siger, jamen det har noget at gøre med Guds sekundære bevidsthed. Men det er en meget kort forklaring, synes jeg. Ja. Fordi når vi mennesker gør udtryk for de følelser, som jeg for eksempel gav et eksempel på, så gør vi det ofte på en meget destruktiv måde over for os selv og vores omgivelser. Det kan jeg ikke forestille mig, at Gud gør. Så hvordan fylder det i Gud? Hvordan gør han udtryk for sådan nogle mørke tanker? Ja. Jeg kan sige det på den. Martinus siger jo tit, at det er godt, at foredragsholderne taler af egen erfaring. Og jeg har selvfølgelig ikke lige erfaret, hvordan Gud oplever tilværelsen. Men Martinus har været inde på, hvordan de levende væsener fornyer deres livsoplevelse. Og vi kan jo nemt forstå, at vi har et spiralkredsløb med lys og mørke. Vi har en drivende kraft i et hvert kredsløb, er der sult og mættelse. Når vi er mæt af en ting, så frastøder det ved, og så længes vi efter kontrasten. Hvis det er for varmt, så længer vi efter, at det skal være køligt, og hvis det er for koldt, så længes vi efter, at det skal være varmt. Så det er nemt nok at forstå, at vi får vores livsoplevelse fornyet, ved at vi skifter fra den ene kontrast til den anden kontrast. Og så er det jo sådan, hvad så med guddommen? Hvordan får Gud fornyet sin livsoplevelsesevne? Og der er Martinus svar, at når de enkelte væsener får deres livsoplevelsesevne fornyet ved at gå rundt i kredsløbet, så får guddommen fornyet sin livsoplevelsesevne ved, at mikroindividerne får deres livsoplevelseevne fornyet. Men jeg ved ikke, om det er nok svar. Men Martinus siger altså, at Guds bevidsthed, Guds livsoplevelsesevne bliver fornyet ved, at de enkelte væseners livsoplevelsesevne bliver fornyet. Jeg havde nemlig også en kammerat en gang, som altid sagde, at Gud går rundt med en evig mavepine. Fordi dyrerige, det er jo fordøjelseszonen, det er der, der er krig og drab osv. Og så må Gud jo gå rundt med en konstant mavepine, så jeg har tænkt på spørgsmålet. Det er altså meget svært at sætte sig ind i det. Martinus gør jo selvfølgelig, han forklarer jo også, at der er den store forskel på det enkelte individs oplevelse og Guds oplevelse, at Gud har ikke nogen ydre verden. Der er ikke nogen ydre verden. Gud har kun en indre oplevelse. Og derfor er den jo altså helt anderledes end os. Og derfor kan vi have svært ved at forestille os, hvordan den er, fordi vi har jo en ydre verden. Men Martinus forklarer blandt andet i 6. symbolbog, men jo også i livets bog, hvordan når vi under rejsen i dødsriget kommer ind i salighedsriget, og det forklarer han så også, når vi i spiralkredsløbet kommer ind i salighedsriget, så lever vi vores erindringer. Og han siger, normalt i
spiralkredsløbets salighedsrige, der kan man huske en spiral tilbage. Og der er et sted, hvor det er i flertal, så kan man huske spiraler tilbage. Men det er jo selvfølgelig mest spændende at huske på den nyeste spiral, for den har man jo aldrig fordøjet før. Men de andre spiraler har man jo været igennem før. Og i rejsen gennem dødsriget, når vi under døden er i salighedsriget, så kan vi huske en 3-4 liv tilbage. Men når vi er i dette hukommelsesrige, så er det mig, der er guddom. Fordi det er mine oplevelser, det drejer sig om. Altså, det er af den indre verden. Følelsesenergien, det er jo der, hvor vi mærker omgivelserne. Og kigger man på symboler og grundenergiens kombination, er det sådan, at vi kulminerer i oplevelse i den ydre verden, når følelsen er kulminerende. Fordi vi, alle de fem sanser er også baseret på følelser. Så vi oplever jo maksimalt i den ydre verden, når følelsen er kulminerende. Og der er hukommelsen latent. Og vi er så på vej til at få mindre og mindre hukommelse, og det ser man også. Vi skal ikke huske så meget mere. Google og mobiltelefonen husker numre og data osv. Og så har vi jo den vits her i Klint. Hvis man er ved at få en dårlig hukommelse, kunne det jo tyde på, at man er tæt på det rigtige menneskerige. Fordi at en aftagende hukommelse kunne være tegn på, at man er højt udviklet. Men omvendt, når man kommer ind i salighedsriget, så kulminerer man i hukommelse. Og så er jo selvfølgelig, det er altså, når man skal have en kulmination af oplevelse i den indre verden, så skal den jo være latent i den ydre verden. Og derfor er jo så også i hukommelsesriget, det er jo den, der har slutningen, mineralriget. Mineralerne er levende væsener, men de har ikke nogen livsoplevelse på det fysiske plan, fordi de kulminerer i en indre oplevelse. Og det siger Martinus, hvis vi skal prøve at forestille os, hvordan Gud oplever tingene, så er der et sted, hvor vi har en oplevelse, der minder om Guds, fordi at der er man i en indre verden. Det er noget meget specielt, fordi hvis Gud er alt, hvad der eksisterer, det er i øvrigt er evigt og uendeligt, så skulle man også tro, at man har inkluderet det hele. Og så er der altså ikke noget udenfor, og derfor bliver det meget specielt, at man lever i en indre verden. Så i hvert fald sådan det sted i spiralkredsløbet, hvor vi kommer nærmere, nærmest Guds oplevelse, det er så ved at erindre. Så siger Martinus jo i spiralkredsløbet, når vi er i salighedsriget og erindringsriget, så har vi jo været i den åndelige verden allerede i lang tid. For før man kommer til salighedsriget, så er man i det rigtige menneskerige, i visdomsriget og den guddommelige verden. Det er jo lyse verdener. Og når man så går ind i hukommelsesriget, så er det ikke så spændende at huske om de lyse verdener. Det har man jo lige oplevet. Så er det virkelig forfriskende at få lov at huske om den mørke side af spiralen. Så jeg ved ikke, om man kan lave lidt analogi med vores erindringer. Selvom vi kun har en indre verden, så kan vi jo åbenbart alligevel godt sådan fokusere lidt på, om nu vil jeg huske den lyse verden, nu vil jeg huske den mørke verden. I min egen erindring er der stadig kontraster af lys og mørke. Men jeg må nok sige, at jeg beklager, at jeg har ikke sådan oplevet det på samme måde som Gud, så jeg tror, jeg vil stoppe her med at sige, at det er mit bedste bud på det. Hvordan kan det fysiske legeme være uendeligt nede i mikrokosmos, når det nu har sin begyndelse ved undfangelsen? Ja, det bliver spurgt om, hvordan vores organisme kan være uendeligt nedad i mikrokosmos, når det nu har en begyndelse ved undfangelsen. Hvis man skal forstå Martinus' analyser, skal man forstå, at der findes to principielt forskellige ting, og det er, at der findes timelige ting, og der findes evige ting. Martinus har lavet timelige analyser og evige analyser. Og hvis der er to Martinus-interesserede, der bliver uenige op på terrassen om nogle kosmiske analyser, er det næsten altid for den ene ser det fra en evig synsvinkel, og den anden ser det fra en timelig synsvinkel. Og man skal passe på med ikke at blande dem sammen, men nogle gange skal man holde tungen lige i munden og sige, nu er jeg i gang med en evig analyse, og nu er jeg i gang med en timelig analyse. Analysen for eksempel, alt er såre godt, det er jo en evig analyse. Hvis virkelig alt er såre godt, så er atombomber også såre godt. Og så er der en, der siger, men Martinus siger, da mennesket lavede atomspaltning af atombomber, det er jo den største fejltagelse, de kunne lave. Jamen, så modsiger han sig selv. Man skal jo bare altid være opmærksom på, hvad for et perspektiv man ser det i. Det er sådan lidt indledende knæbøjninger. Og det interessante er, at Martinus blev konfronteret med det spørgsmål. Han blev faktisk ret kraftigt angrebet, lige da han var færdig med tredje bind af livets bog, og det var noget slud, og det passede ikke, det han skrev. Og så i stedet for at svare brevskriveren personligt ved at skrive en lang forklaring, bestemte han sig for i begyndelsen af fjerde bind at skrive om evige og timelige analyser. Og der bruger han så det her begreb, som han kalder for tankedrill eller tankeforvirring. Og det består i, at man blander evige og timelige analyser.
Og du spørger forkert. Dit spørgsmål viser, at du lider af tankedrill. Du lider af tankeforvirring. Nej, men hvis vi taler om vores krop, så er det en timelig ting. Den har en begyndelse og en afslutning. Og det, der karakteriserer enhver skabt ting, den har en begyndelse, og derfor er der en årsag til dens begyndelse. Hvorfor findes talerstolen? Hvorfor findes lampen? Alt, hvad I kigger på her, det er skabte ting, og de har haft en begyndelse, og der har været en årsag til. Og så på et eller andet, den her foredragssal, den er jo godt bygget, men står den her om 1000 år, 10.000 år, 100.000 år, 1 million år? Det gør den ikke. Den har også en afslutning. Men evige ting, de har altid været der, og derfor er det ikke nogen årsag til, at de er der. De eksisterer blot, og de kan aldrig forsvinde, og det er så vigtigt. Og den ene analyse, du er inde på i dit spørgsmål, det er, at vi har jo mikrokosmos. Martinus forklarer jo, at vi har en organisme, der findes organer, der findes celler, der findes molekyler, atomer og mindre partikler. Han siger, det fysiske kan man dele i al uendelighed. Han har jo det her berømte eksempel med ærten, så kan man dele den i to halvdele. Ja, til sidst, så er det jo blevet så småt, man kan ikke gøre det rent fysisk, men man kan jo godt i tanken forstå, man kan blive ved og ved og ved med at dele en fysisk ting. Der er ikke en mindste grænse for, hvor småt fysiske ting kan være. Så det er jo rigtigt nok. Fysiske ting, de kan deles i al uendelighed nedad. Og det er lidt interessant, at det er en problemstilling, han har behandlet i et lidt nyt lys i symbol nummer 49 i den nye femte symbolbog. Og der taler han netop om den grove åndelige materie og den rene åndelige materie. Stykke 49.4 og stykke 49.5, hvor han går ind på at forklare de der ting. Og der taler han så om, at vores tanker er lavet af et super mikrokosmisk materiale, og at de her tankevæsener også kører rundt i et spiralkredsløb. Og der findes altså faktisk fysiske væsener, altså planter og dyr, i vores tanker. Men hvis man skulle tro Per Bruus Jensen, så er det 10 spiraler nede. Per Bruus Jensen refererer i Slangens Død til, at Martinus har sagt, at vores tankespiral ligger 10 spiraler nede. Ellers så har Martinus også skrevet om tankens kredsløb, tankens spiralkredsløb fra stykke 1095 til 1103. Der skriver han meget om, hvordan tankerne de sådan går rundt i kredsløb. Og der er han så inde på, at det fysiske kan blive ved og ved og ved med at dele. Men når man har delt det tilstrækkeligt meget, så er det for os, som om det er åndeligt. Og det kalder han så den grove åndelige materie. Vi planter og dyr, vi er jo inkarneret i den fysiske verden, og så er det jo de diskarnerede, de er i den åndelige verden. Og sådan er der også, at nogle af vores tanker, de består af diskarnerede væsener, altså væsener, der er i den åndelige verden, og så er der så nogen, der er inkarnerede. Men han kommer jo også ind på, at det er også et eller andet perspektivisk forhold. Når han har tegnet de 7 spiraler, så er det fordi, han siger, at det er en enhed af 7 spiraler. Og det, der har størst betydning for vores liv, det er de 3 overliggende spiraler. Det er den klode, vi lever på, og det er det solsystem og den mælkevej. Hvad det ligger ud over mælkevejen, det bliver faktisk så super makrokosmisk. Så det har ikke rigtig nogen betydning for os. Og går vi lidt uden for galaksehåben osv., jamen, så har det ikke nogen indflydelse på vores liv. Og hvis vi går ind til vores organer og celler, og når vi så er nede på atomniveau, man kan sådan set godt gå længere ned, men så fortoner det sig ned i uendeligheden, ned i mikroverdenen. Så derfor har de egentlig ikke rigtig nogen relevans for os. Det er sådan lidt ligesom, hvis man står ved en vej. Vejen er måske 10 meter bred, og træerne, jeg kan se det 10 meter bredt, jeg kan se træerne, men jo længere væk træerne kommer, desto mindre bliver de. Og helt ude i horisonten, så forsvinder de. Så på den måde, så er de egentlig ikke særlig relevant for os, vores liv her og nu. Hvad der er helt nede i supermikrokosmos, eller hvad der er helt oppe i supermakrokosmos. Men den analyse, du starter med at spørge om, det er selvfølgelig, at det rent fysisk, det kan deles i al uendelighed nedad. Og det er jo så set fra sådan et slags evighedssynspunkt, at det har eksisteret i alle mulige størrelsesforhold. Men derfor bliver min krop jo alligevel opbygget af noget fysisk materie. Og det vi tydeligst kan se, det er selvfølgelig det atomer, molekyler, det er celler, organer og så videre. Men i det øjeblik for eksempel, vi også begynder at tænke lidt, jamen så har vi jo sådan set også gang i nogle super mikrokosmiske individer, 10 spiraler nede, så vi er jo altså heller ikke bare vores fysiske krop. Men jeg forestiller mig sådan, jeg har sådan et billede af sådan den her evige rejse. Vi er jo på en, det er sådan et lidt poetisk udtryk, så siger Martinus, vi er på en evig rejse igennem Guds bevidsthed. Jeg synes også, det er lidt genialt med
ham med islændingen Olafur Eliasson, som har lavet den her ring op på toppen af Kunstmuseet i Aarhus. Man går i sådan en ring rundt, sådan en slags tunnel, man kan gå rundt i. Nej, nu ser jeg Aarhus i orange farve. Hold da op. Men nu er Aarhus gul, og nu er den grøn, og nu er den blå, og nej, hvor er det spændende. Og så kan man gå rundt der og se Aarhus i forskellige farver. Men det er egentlig det evige liv drejer sig om. Man får lov til at se Guds bevidsthed igennem forskellige farvede briller. Det er altså det drejer sig om, at man går rundt der i Guds bevidsthed. Men altså, hvis man står der ved vejen og kan se træerne, og de fortoner sig derude og der, så er det jo sådan faktisk, at livet, alle ting er jo virkelig lige store. Det er bare det, at dem der tæt størrelse opstår, når en ting bliver oplevet, så virker de store på det, der er tæt på, og så kan de virke små længere væk. Immanuel Kant sagde også en gang, der stinger en sig, und der sting für mich. Det er tingen i sig selv og tingen for mig. Og en ting får først størrelsen, når den bliver oplevet. Hvis I forestiller jer en lille kugle, der svævede frit i rummet. Nu sagde jeg en lille kugle. Hvis I forestiller jer, at det er en kugle, der svæver i rummet. Er den stor eller lille? Jamen, hvis det er set fra et elektrons synspunkt, så er den jo stor. Hvis det er set fra mit synspunkt, så minder det måske om en ært. Og hvis det er galaksen, så er den meget lille. Hvem har ret? Der siger Martinus, at størrelse er i virkeligheden illusorisk. Det beror på et sanseperspektiv. Altså, jeg prøver det her simple eksempel. Hvis vi har en ært, så kan vi se, hvad siger elektronen, og hvad siger mennesket, og hvad siger Mælkevejen? Kæmpe, stor og mellem, og hvem har ret? Jamen, det er sådan meget subjektivt. Så derfor bliver det jo også lidt med, at vi kan ikke opleve alle spiralkredsløb på én gang, men de spiralkredsløb, der er nærmest, de fylder størst i perspektivet, og så fortoner de sig lidt ud. Ja, det var sådan lidt udflugter her og der. Jeg ved ikke, nej, skal jeg sige noget mere? Skal jeg sige noget om selve undfangelsen? Det er jo ikke sådan lidt, du sådan, nej. Men ja, vores krop har en begyndelse på en vis, og den har også en størrelse på en vis. Men på den anden side, så er vores krop uden størrelse. Det er ikke, tingen i sig selv har ikke nogen størrelse. Det er først, når den bliver oplevet, den får den der størrelse. Så det er jo egentlig ret genialt at erkendt. Tingen i sig selv og tingen for mig. Og tingen i sig selv, det er jo nærmest X1. Det er det guddommelige noget, som eksisterer. Og hvad er det så guddommelige noget, der eksisterer? Jamen det kommer man altså først til, når man får lov til at se det igennem farvede briller. Og det, der sker, det er, at X1 rummer alle kontraster. Men hvis man kan skrue lidt ned for en kontrast, så er den anden, der kommer til at dominere. Så fylder det meget i ens sanserhorisont, ligesom de nærmeste træer. Kan man, der er en, der sidder i en rød trøje, så kan man skrue ned for den grønne farve, så bliver det rødt. Eller hvis man skruer meget op for tyngden og ned for intuitionen, jamen så bliver vi materialister. Hvis man skruer meget ned for tyngdenergien og op for intuitionen, jamen så bliver man et med Guds bevidsthed. Så derfor er det jo altid sådan et kontrastforhold, som beror på den, der oplever det. Ja, Jens er klar. Ja, jeg har også et spørgsmål til Guds bevidsthed. Jo. Og altså det, som jeg undrer mig over, det er det her med, at Guds bevidsthed er delt op i en primær og en sekundær bevidsthed. Og som jeg forstår det, så er den primære så kulminerende i lys, og den sekundære kulminerende i mørke. Men når man lægger de to ting sammen, og Guds bevidsthed er jo én, så vidt jeg forstår, så burde det blive sådan en grå mellemting. Ja. Så det er det, jeg spørger til. Hvordan kan det lade sig gøre? Hvordan kan de to være til stede samtidig? Ja, ja igen, så siger Martinus jo, at der er hele tiden væsener, som udvikler sig fra den fysiske verden, og de får kosmisk bevidsthed. Der er hele tiden væsener, som udvikler sig ind i Guds primære bevidsthed. Og så er det jo Adam og Eva, de bliver mættet af paradis, de bliver uddrevet af paradis, så er der også hele tiden nogle væsener. Hvis kosmiske bevidsthed er blevet automatiseret, den er degenereret, og så går den ind i den fysiske verden for at få det opfyldt. Jamen, altså den bedste analogi, det jeg kan komme med, det er jo, jeg kan huske, at jeg har haft lidelser og smerter, og jeg har følt velvære. Jeg har haft, jeg har været ulykkelig, og jeg har været lykkelig. Jeg kan jo godt i min hukommelse sortere det. Bare fordi jeg både har været lykkelig og ulykkelig, behøver det ikke at blive en grød. Jeg kan huske dengang, der var jeg lykkelig, og dengang var jeg ulykkelig. Og det må jo være noget af det samme med guddommen. Men igen vil jeg så bare sige, at Martinus siger, at Gud får altså sin livsoplevelse fornyet hele tiden, ved at det hele tiden er væsener, der går ind, og væsener, der går ud. Og jeg kan jo så at sige, godt holde styr på min lykke og ulykke. Og det, der gør mig lykkelig, det er, at jeg husker, at jeg engang har været ulykkelig. Og sådan må det også være noget med Gud, at blot at Gud har jo, selvom man
så at sige, tager det hele sammen, så bliver du ikke en grød alligevel. Herover der har vi jo symbol over det levende væsen. Og jeg er også gammel fysiklærer, og der kan man så tage det hvide lys og sende igennem et prisme, og så får man det ud i spektrets farver. Og normalt så vil man sige, det hvide lys, det er farveløst. Men kan man sende det igennem et prisme, og kommer den store overraskelse? Nej, det er ikke farveløst. Det har alle farver i sig. Hvis man forestiller sig, at man tager alle magnetiske nordpoler, alle magnetiske sydpoler i hele universet og samler dem på et sted, hvad bliver det så for en pol? Der bliver ingen pol. Hvis man tager alle positive elektriske ladninger i universet, alle negative elektriske ladninger og samler dem på et sted, hvad bliver ladningen? Den bliver nul. Og man kan også sige, hvis vi ser på, hvis vi nu forestiller os, der er nogle bevægelser opad og nedad, øst og vest og syd og nord. Hvis vi kunne tage summen af al bevægelse i hele verdens alt, i makro, mellem og mikrokosmos, hvor bevæger vi os hen? Hvor bevæger det sig hen? Jeg tror faktisk, de fleste vil svare, ingen steder. Og det er selvfølgelig det, du sådan, vil jeg sige er lidt af dit. Det du spørger efter at fiske efter, det er jo nærmest, om Gud oplever det hele som x1. Men Martinus siger, man kan ikke opleve alting på en gang. Man kan ikke se alle farver på en gang. Altså, det vil så sige, at dette guddommelige noget, som rummer alt, for at det kan blive gjort tilgængeligt for sansning, skal det spaltes ud. Og der har vi så X2, det er et udspaltningsprincip. Og det er jo vældig smukt, det minder jo næsten sådan om lys, der går igennem mit prisme. Det er et udspaltningsprincip. Og X2 spalter ud på to måder, fordi man skal jo også have nogen at opleve livet sammen med. Der er en berømt dansk børnebog, det hedder Palle alene i verden. Palle, han er så heldig, han får lov til at få opfyldt alle sine ønsker. Han må tage alt, hvad han vil i legetøjsbutikken, og han får lov til alt, men det bliver rigtig kedeligt, fordi han er alene. Det er ikke sjovt at være Palle alene i verden. Og hvis Gud var alene, så var der altså heller ikke rigtig noget livsoplevelse. Derfor skal den ene spaltes ud i de mange. Og det bliver det jo altså igennem X2-princippet, og det er jo så det her X2, I kender godt, den måde, at hovedsymbolet er konstrueret på med, at der er en hvid plade i bunden, og så lægger man den violette plade ovenover, og der er en masse små huller ude ved randen og et stort hul inde midt i. Det er jo dette ene lys, det bliver spaltet ud i de mange. Så man kan sige, det er alt, hvad der eksisterer, bliver spaltet ud ved X2 i de forskellige energier, og den ene bliver spaltet ud i de mange. Og hvis den udspaltning ikke kunne finde sted, ville der ikke være nogen oplevelse. Og så vil jeg så måske næsten hæve det, at hvis det enkelte levende væsen kun kan opleve i X3, så kan Gud altså også kun opleve noget i X3. Og X3, det er den verden, hvor det er opspaltet. Ergo, så er det ikke én grød i X3. Der, hvor der er én grød, det er så at sige så i X1 og X2, men det kan ikke opleves. Jo, altså Martinus siger, han kunne opleve X1 og X2 med sin kosmiske bevidsthed. Det kunne bevises eller detekteres ved dets virkninger, men de er ikke i sig selv mulige at opleve. Og hvis du taler om, hvad Gud oplever, så må Guds oplevelse være i X3. Nu kan jeg se her, der er nogle blade, der bevæger sig derude. Så siger jeg, det blæser en lille smule. Åh, der er nogen, der siger, du kan da ikke se vinden. Hvordan kan du vide, at de bevæger sig, når du ikke kan se vinden? Jamen, jeg kan se virkningen af vinden. Jeg kan ikke se vinden, men jeg ved, at vinden påvirker dem, fordi de bevæger sig. Og det er så det samme med moderenergien. Det er den, der bevæger grundenergierne. X3, det er ganske kort. Bevægelsernes verden, det er energiernes verden. De bevæger sig. Men det er X2, det er den vind, der får dem til at bevæge sig. Så nu, sådan i løbet af mit svar, så synes jeg, det klarner lidt for mig også, at Gud kan ikke opleve det hele som en grød, fordi så skulle Gud i princippet opleve X1, og det kan ikke opleves. X1 og X2 er ikke tilgængelige for direkte oplevelse. Dets eksistens kan kun fastslås ved dets virkninger. Men der, hvor man har oplevelsen, det er X3, og Guds oplevelse ligger også i X3. Og der er det så spaltet ud i kontrasterne. Og ligesom du kan have den og den type oplevelse, så må Gud altså også kunne. Det er jo klart, hvis Gud oplever gennem, lad os sige, den fysiske del af verden, det kan måske svare til, at jeg erindrer den tid, hvor jeg er ulykkelig. Og så er den åndelige verden, så svarer det det, at jeg kan huske op, og så var en lykkelig engang, så man må kunne skille dem ad. Men Martinus svar, jeg har ikke sagt til mig selv, jeg har ikke helt forstået det, men hans generelle svar, det er, at Guds livsoplevelsesevne bliver fornyet ved, at der hele tiden er væsener, der går fra den sekundære bevidsthed ind i den primære bevidsthed, og fordi der hele tiden er væsener, der går fra den primære ind i den sekundære. Ellers så holdt jeg også en gang en foredrag, som jeg havde været så fræk at kalde for Guds fremtid.
Så var den dame sagde, det kan man da ikke vide noget om. Men min indledningsspørgsmål, det var jo, hvordan ser Guds fremtid ud? Og hvordan ser Ole Terkelsens fremtid ud? Og der synes jeg, det ser noget lysere ud for mig, fordi jeg vil sige, ved mig der er der plads til forbedringer. Så det er jo dejligt at vide, at der er muligheder for fremgang. Derimod ser der faktisk lidt mere sort ud for guddommen. Der er faktisk ikke plads til forbedringer. Så derfor synes jeg godt nok, det ser lidt kedeligt ud. Nej, det var også bare lige for at nævne en af de andre forskelle, der mellem det enkelte individ og guddommen. Jeg har også et spørgsmål. Jeg ved ikke, om jeg helt forstår spørgsmålet. Nej, men det kan være, jeg kunne gætte på det så. Ja. Du kom ind på det der med det timelige og det evige. Og jeg havde en diskussion med en. Vi prøvede at forstå jarrets vending af energierne. Ja. Og det første spørgsmål er, er der et timeligt og et evigt perspektiv på jarret? Ja, det er det første spørgsmål. Jeg er jo utilgængelig for sansning, men Martinus, hvis nu man skulle tage det timelige, så siger Martinus jo, at vi har en centrumsfornemmelse. Vi siger, at jeg spiser, jeg skriver, jeg går. Og jeg vil sige, det er vel det timelige aspekt af X1. Ja. Det timelige aspekt er, at du har en jeg-fornemmelse, og du har en centrumsfornemmelse. Det er jo ikke sådan, at du den ene dag føler dig som Annemette, og den næste dag som Kirsten, og så en gang imellem som Anne-Marie og så videre. Altså, man føler sig altid præcis som sig selv, så man har jo alligevel sådan en centrumsfornemmelse og en identitetsfornemmelse. Og jeg er lige ved til 50 års studenterjubilæum, og jeg fatter jo ikke, at der er gået 50 år, altså jeg synes, det er gået utroligt. Og jeg synes, det er sådan lidt sjovt at blive ældre, fordi jeg føler mig jo ikke ældre. Og jeg tror, at den kosmiske forklaring på det er, at mit jeg er tidsløst. Og så kommer man netop ind i sådan et eller andet mærkeligt, de støder imod hinanden. Altså kroppen bliver ældre, men ens jeg, det er evigt. Så det er klart, at man har faktisk også en slags ekstrem fornemmelse, vil jeg sige, af ens jeg. At man føler, at man er tidsløs, men føler ikke, at man er blevet ældre, selv man bliver ældre. Og så er det, man siger, de kan ikke forstå det, at jeg er blevet ældre. Ja, så er det jo... det her med at forstå X1, X2, det her med at forstå jegets vindenergien, det kan ikke forstås med almindelig jordmenneskelig intelligens. Og når Martinus overhovedet har kunnet skrive om X1 og X2, så er det, fordi han har en fuldt udviklet kosmisk bevidsthed. Og jeg har læst lidt af andre mennesker, hørt nogen, der fortalt det, som har haft nogle kosmiske glimt eller nogle store åndelige oplevelser. Og den måde, de beskriver deres oplevelse af X1 og X2, synes jeg svarer meget godt til Martinus' oplevelse. Og der kan man jo blandt andet opleve, at der er noget, som bare er, hvor der ikke er nogen årsag til det. Og så er man jo så ved at, man kan føle ligesom, at der er en første årsag til det hele. Det lyder sådan lidt tricky, måske Martinus siger, den årsagsløse årsag. Jeg har et evigt jeg, det har altid været der, og det er mit jeg, der er årsag til alt det, der sker. Jamen, hvad er så årsagen til mit exit, mit jeg? Det er der ikke nogen årsag til. Derfor er jeg så den årsagsløse årsag. Men altså, man kan åbenbart opleve det her exits virkninger. Han har jo også den her analyse med bevægelsen, der fortoner sig kunstnerisk ind i stilheden. Bevægelsen forsvinder umærkeligt bag sansningens horisontrand. Og når Martinus han tit bruger ordet immateriel, så gør han det som regel i den betydning, at det er utilgængeligt for sanserne. Han taler også om de her gyldne tråde, han oplevede ved den gyldne ilddåb, hvordan de her guldtråde, han oplevede guldglorien, guldauraen, og så oplever han de her guldtråde bevæger sig i den ene ende og fortoner sig ind i stilheden. Og det er jo så netop det der fantastiske møde, hvor det er timeligt i den ene ende, fordi de vibrerer, og så går de ind i det evige. Og der findes ikke noget sidestykke til det her i den fysiske verden. Hvis vi har et kabel, der begynder her, så ved vi, at det slutter et andet sted. Og Martinus har også ud over den treenige analyse et enkelt sted, også den toenige analyse. Og det er jo netop så mærkeligt, at vi har noget i os, som er skabt. Og det er jo det, der bliver skabt ved undfangelse. Vi har en krop, den har en begyndelse. Men går man så helt til bunds med jeg og det hele, så har det ikke nogen slutning i den anden ende. Og der findes ikke noget i den fysiske verden. Alt i den fysiske verden har en begyndelse og har en afslutning. Og så vil jeg sige, det levende væsen er sådan en underlig vandskabning, at vi har en skabt side, men så over på den anden side, så fortoner de sig gradvis og ind i evigheden.
Og jeg har også altid undret mig meget over det møde, der er mellem stilheden og bevægelsen. Og Martinus har jo sagt mange gange, at det er jeg, der sætter bevægelsen i gang. Og det har jeg jo aldrig rigtig kunnet fatte, hvordan en stilhed kan sætte en bevægelse i gang. Men han bruger tit den her analogi med et kildevæld, det pipler frem, og det begynder at løbe frem. Men jeg fik en aha-oplevelse, da Martinus' sidste bog, det her, den sidste bog, han skrev på de sidste 10 år af sit liv, det var Det tredje testamente, den intellektualiserede kristendom. Og der skriver han en hel del om den her guldglorie og guldraura. Det skriver han i stykke 3 og 6 og 11. Og der i stykke 11, der skriver han om, at jeget holder bevægelsen ved lige. Der skriver han ikke, at jeget sætter bevægelsen i gang, for han siger, at bevægelsen har altid eksisteret. Selvom X3 er det skabtes verden, hvis du tager summen af hele X3, så er det jo inden for X3, at al bevægelse finder sted. Og det, synes jeg, det var virkelig en stor aha-oplevelse for mig, at han brugte den vending, at jeg holder bevægelsen ved lige. Så skulle jeg sådan bare ind i mit eget hoved, så forestille mig som sådan et barn, der leger med tyndebånd. Altså sådan et tyndebånd, eller et bånd, der triller rundt, eller hul og hopring. Så kan man sådan, man skal lige give det en lille skub med en pind en gang imellem. Så kan man løbe hen ad landevejen, og så løber hjul. Man skal egentlig ikke sætte hjulet i gang, man skal bare sådan lige holde det lidt ved lige. Og den fornemmelse fik jeg lidt med den der bevægelse, jegs vending af energien. At det skal sådan lige holdes lidt ved lige. Men skal vi se symbolet, eller skal vi til spørgsmål 2? Jeg har droppet spørgsmål 2. Nå. Jamen, så var det måske en god anledning lige til at... Nej, det kan også være, du vil spørge noget, Jens. Ja, lad os høre. De skal have symbol 93, tror jeg nok. Jeg tror, det er 94. Okay. Jamen, det er den der brune stribe, som... Hvis det er en brun stribe, så er det symbol 94. Altså, jeg har jo været med til at lave den her femte symbolbog og give dem numre og lyttet på bånden og fundet udvalgte tekster, og vi har kigget på symbolerne frem og tilbage og læst korrektur og så videre. Så derfor har jeg sådan efterhånden jo lært alle de der symbolnumre helt udenad. Men der kan selvfølgelig også være plads til en smutter. Der er jo plads til lidt forbedring, trods alt. Det er nummer 93, og der er ingen brun streg. Nej, men... Så er det jo nok den næste. Ja, 94. Fordi at det er jo det der vejen igennem dødsriget. Ja. Det altså symbolet, der så kommer et stykke bagefter. Ja. Der finder man ud af, at det der brune, det har at gøre med skærsilden. Ja. Og så er det jo, at hvorfor er skærsilden allerede repræsenterende i, hvad kan man sige? Jeg tænker, at det der, det er jo... Det er jo ikke døds, det er jo ligesom et levende væsen, ja. Ikke? Jo. Det kunne være en af os, ja. Men skærsilden er allerede der. Ja, og jeg kan lige sige, at det her er et symbol på et levende væsen. Og her har vi dens to seksuelle poler, og det er sådan cirka halvanden polet. Det er hverken udpræget ene polet, og det er heller ikke dobbelt polet. Og det er de grundenergier, der dominerer i dens bevidsthed. Og der er meget instinkt og tyngde, en vis portion følelse, og der er rigtig meget intelligens. Så den væsenstype, vi er ude i her, det er væsenets to polstilstande, og det er den moderne ateist og materialist. Det er det intelligensbetonede menneske. Og imellem den linje der, og den linje der, imellem de to linjer, der har man væsenets bevidsthedsstruktur. Det er de grundenergier, som dominerer i dets bevidsthed. Men så ovenover denne noget tykkere streg, der har vi X2-området, og under den noget tykkere streg har vi også X2-området. Og Martinus taler jo om, at alle talentkerner bliver lagret i X2, og de to største talentkerner, generaltalentorganerne. Det var en gang, jeg skulle snakke om de seksuelle, så sagde jeg generaltalentorganerne, og så grinede folk lidt, men det var altså generaltalentorganerne. Det er altså her i polstrukturen i X2. Men så er her en mærkelig gråbrun streg. Og for at vi alle sammen kan komme lidt nærmere ind på det, så bliver vi nødt til lige at kigge på symbol 96, for det her det er nemlig en detalje fra symbol nummer 96. Og det, der er pointen i det her symbol, det er, at det er, og vi kan lige sige titlen, det er Gennem døden 3. Og der bliver vist nogle poludviklingsstadier, og der bliver vist de åndelige planer. Og denne tykke sorte bjælke
præsenterer den proces, vi kalder for døden. Når man går igennem denne proces her, så går man igennem dødsprocessen. Men hernede med den orange farve, der har Martinus, som han plejer, det er dyreriget. Her har vi altså 7 mennesketyper, som er i dyreriget. Og der ser vi så, hvordan det her det er det udpræget enpolede menneske. Og den første mennesketype, det er dyremenneske, det er abemenneske. De findes ikke på kloden mere. De var for 2-3 millioner år siden. Det er de naturmennesker, som lever i regnskoven og junglen. Det er de naturmennesker, der er i dag. Så kan man så her imellem de to linjer se, hvad er det for nogle grundenergier, der dominerer i dyremenneskets bevidsthed og i naturmenneskets bevidsthed. Og det er jo instinkt og tyngde, men med naturmennesker, der er begyndt at komme lidt intelligens. Den tredje mennesketype, det er det religiøse menneske, og der ser vi, at følelsen er i den grad kommet i spil. Og så har Martinus så her, at det, man går igennem over på den her side, det er rejsen igennem dødsriget. Og pointen med det her symbol, det er, Martinus siger, hvis man kender et væsens bevidsthedsstruktur, så kan man forudse, hvad de vil komme til at opleve på det åndelige plan. Og så siger Martinus, at de er jo gode og kærlige, de har meget kærlighed, disse religiøse mennesker. Derfor vil de få et langt ophold i det rigtige menneskerige på deres rejse gennem dødsriget. Og så kommer vi her til den fjerde type, som vi så før. Og nu kommer vi til dit spørgsmål. Hvor kommer den brune streg fra? Hvorfor var den der ikke før? Hvorfor dukker den der brune streg lige pludselig op? Men den brune streg hernede, det er ikke skærsild, det er en energi i væsenets bevidsthedsstruktur. Alt det, der er hernede, det er bevidsthedsstrukturen. Og alt det, der er over den her linje, det er det, vi oplever i den åndelige verden. Og her ser vi et væsen, som har meget intelligens, og derfor har materialisten og ateisten et meget langt ophold i visdomsriget eller i intelligensriget. Der kan man få lov at nørde med skak og med matematik og computer osv. Og hvis man faktisk er Napoleon eller en stor hærfører, så kan man få lov at lave militærmanøvre og regne med kanoner og hvordan man kan lave kniptanksmanøvre, hvis man skal ud og slås med soldater osv. Det er så et Eldorado for jeg er jo et biokemiker, det har en række spørgsmål til, hvordan de her molekyler reagerer, hvordan de ser ud og sådan noget. Det har jeg bestemt mig for, og det vil jeg altså have svar på, når jeg kommer derop. Så der er der noget at glæde sig til. Men det, der så bliver nævnt i spørgsmålet, det er det her op, der hedder skærsildstilstanden. Og det er en lidt vanskelig overgang fra den fysiske til den åndelige verden. Jeg tror nok, det er Martinus, der har sagt det. Døden, det er livets største overraskelse. Det første, man oplever, når man dør, det er, at man lever. Og der mener Martinus så, at det kan være forbundet med et vist ubehag at skulle omstille sig fra den fysiske til den åndelige verden. Nu hopper og danser jeg lidt frem i det, men her var vi altså dyremennesket, naturmennesket, det religiøse menneske, intelligensmennesket. Nu ser vi så, at nu er der kommet både en pæn person følelse, en pæn person intelligens, og det giver så adgang til intuitionen. Denne femte type, det er geniet. På grund af denne højt udviklede følelse, intelligens og ligevægten, så er der kommet intuition ind i billedet. Det gør, at geniet kan få et længere ophold i den guddommelige verden, som er intuitionens hjemsted. Og her kommer Martinus så til det, han kalder mennesker, der har fået kosmiske glimt. Og hvordan skal han så vise det her med de kosmiske glimt? Det har han gjort ved, at den blå farve strømmer over og går ind i X2. Og hvis jeg skulle sige det meget kort, så vil jeg sige, det at den blå farve, det at intuitionen på dette symbol skrider over X2, betyder, at man kan se ind i X2 med intuitionen. Og herover har vi det dobbeltpolede menneske, ligesom Martinus. Og det er jo netop hans kosmiske bevidsthed og hans intuition, det gjorde, at han kunne se ind i X2. Og så tror jeg nok, dit spørgsmål går på, det ser da mærkeligt ud. Her er ingen brun streg. Lige pludselig er der en brun streg her, og den er der og der, og sådan forsvundet derover. Der er kun 3 mennesketyper, hvor der er en streg, og her er der så nogle streger over det hele. Men den streg heroppe, den har Martinus givet navn, og den kalder han så for skærsildzonen. Den streg har han ikke kommenteret i de foredrag, der ligger til grund for symbolforklaringen. Jeg skal sige, at Martinus har ikke lavet nogen skriftlig forklaring til det. Og en overgang troede man, at man ville aldrig kunne udgive det symbol, fordi Martinus ikke havde forklaret det. Men det viser sig, at vi har, jeg tror det er 5 foredrag, hvor Martinus forklarer dette symbol. Og så er symbolforklaringen taget for de 5 foredrag. Men
det har I også oplevet her i salen, når man foredragsholder skal forklare mange symboler, og tiden løber, så går det nogle gange lidt hurtigt med at forklare et symbol, og man når ikke at forklare alle detaljer. Så Martinus har ikke forklaret den streg der. Så det, jeg vil sige nu, det må jeg understrege, det er jo så min fortolkning. Men Martinus har jo skrevet mange ting om for eksempel religiøse mennesker, materialister. Andre steder i værket, så bestemte vi os for at sætte nogle udvalgte tekster ind bag i bogen. Et år før Martinus døde, så sagde han, ja, det er jo vigtigt, at jeg får afsluttet med at udgive nogle flere symboler. Men jeg forstår jo nu, kan jeg ikke nå at skrive detaljerede forklaringer. Men jeg kan skrive om hovedprincipperne, og så kan læseren selv læse resten i livets bog og det øvrige værk. Og det inspirerede jo os så til, at så kunne vi jo eventuelt være med til at udvælge nogle tekster, der kunne støtte forklaringen af det her. Og der står udtrykkeligt jo så i den her bog, den er delt i Martinus' egne symbolforklaringer, og så nogle udvalgte, og de er udvalgte af instituttet og ikke af Martinus. Og der står jo så også klogeligen i foråret, at den enkelte læser kan jo sikkert også selv finde andre citater, der kan være med til at uddybe forståelsen af disse tekster. Og eftersom at det her op, det er skærsilden, og det her, det er en bevidsthedsstruktur, så er det ikke helt det samme fænomen. Men jeg skulle måske også lige forklare skærsilden ganske kort. Martinus siger, dyr har normalt ikke nogen problemer med at gå over på det åndelige plan. De lever jo instinktivt harmoni med naturen. Hvorfor skulle de få en skærsildsoplevelse? Det siger han, det kan de få, fordi de kan dø i utide, de kan blive dræbt. Og så kan de ikke rigtig orientere sig på det åndelige plan. Så dyr har også brug for skytsengle for at orientere sig på det åndelige plan, når de dør pludseligt. Og de bliver tit overfaldt og dør i utide. Derfor kan de godt. Og et sted har Martinus været inde på, at ved slagterierne er der store koncentrationer af skytsengle. Så det vil sige ved Tulip i Horsens og rundt omkring, hvor de har slagterier. Der er jo tusinder af dyr, der bliver slået pludseligt ihjel. De skal faktisk have lidt hjælp for at orientere sig på det åndelige plan. Og de kan altså også få hjælp af skytsengle. Så når det er her i de instinktive områder, så er det fordi, at det er kun når man bliver slået ihjel og i utide og kommer ud for det der chok. Der er ikke noget, der er bedre end at dø af alderdom midt af dage. Så er man blevet modne til at dø. Men det er lidt ulykkeligt faktisk at dø, før man er moden til det. Og jeg ved ikke, man kan vel næsten sige her, efterhånden som intelligensen vokser op, så bliver det jo mere og mere skærsild. Og det er jo klart, at den ateistiske materialist, som kun tror på den fysiske verden, får det største problem med at orientere sig på det åndelige plan. Og så falder det så henad. Og så går Martinus også selv ind på, jamen man kan da undre sig over, at et kosmisk bevidst væsen, det ser også ud til, at det er noget skærsild. Men der refererer Martinus jo til, at man er vant til at gå i en fysisk verden. Vi kan jo bare tænke på Martinus. Han døde 90 år gammel. I 90 år var han gået rundt i en fysisk krop og har gået på et fast underlag. Når man dør, behøver man ikke nogen fast underlag. Man behøver ikke arme og ben i den åndelige verden. Man skal bare bruge sin tanke til at manøvrere med. Det er jo en kæmpe overgang fra at have gået 90 år på et fast underlag. Og så skal man til at svæve som en fri partikel uden tyngdekraft osv. Så han siger, at det ubehag, der er for det her trin, det er faktisk bare udtryk for, at man skal vende sig af med nogle fysiske vanefunktioner. Vi vil jo også gerne give et bud på de der ved udgivelsen af femte symbolbog. Og så er der taget netop lige det før omtalte stykke, kapitel 14 fra Bøndens Mysterium, forlad os vores skyld, som vi forlader vores skyldnere, der hvor Martinus rigtigt analyserer dårlig samvittighed og brødebetyngethed, og man er meget ked af det. Det er naturligt nok, at dyremennesker og naturmenneskene, de har ikke dårlig samvittighed. Han kunne måske også godt have tegnet det. Nu har han altså ikke tegnet det ved det religiøse menneske. Men det er også mange religiøse mennesker, der siger, jeg har mødt Kristus, jeg er frelst. Og Martinus siger også, at de religiøse mennesker, de hviler trygt i det guddommelige favntag. Så når man virkelig føler sig frelst og føler sig favoriseret af Gud, så tror jeg altså også, at der er mange af disse mennesker, at de har ikke den der dårlige samvittighed. Og skulle det endelig knibe lidt, så kan ens synder blive forladt en, og så man kan alligevel komme i paradiset. Så jeg tror altså, på grund af det intense gudsforhold og følelsen af, at man er favoriseret af Gud og et med Gud, gør, at de heller ikke har nogen nævneværdig dårlig samvittighed og brødebetyngethed.
Og de har jo netop den forestilling, at de kommer til paradis, og Gud sidder på tronen, og så sidder Jesus til venstre for, og Helligånden til højre for, og så er der engle, de har store vinger, og de spiller på harpe, og der er salmer. Og så de har jo nogle vidunderlige forestillinger om det. Så hvis man alligevel er en god religiøs eller en god kristen, så tror jeg ikke, man er bange for at dø. Så derfor er der ikke det her dårlig samvittighed og brydebetyngethed. Men så netop ved materialisten, og så jeg vil sige, den brune streg, det symboliserer dårlig samvittighed. Den bevidsthedsstruktur, det er dårlig samvittighed, og det kan så afføde, at man har et ubehag på det åndelige plan. Tænk, hvis man på en eller anden måde er kommet til at køre et andet menneske over, der er et lille barn, der sprang ud over vejen, og så, jamen man kunne jo ikke gøre noget ved det, men det sprang lige ud foran bilen, men man har det alligevel dårligt med det, man kan, så kommer man til at sige det der til ham, og nu er han helt ulykkelig, og vi kan jo komme til at gøre så mange ting, som vi er rigtig kede af bagefter, og så får vi dårlig samvittighed, og det vil jeg sige, det at vi her på det fysiske plan får dårlig samvittighed, det er jo også et slags skærsild, en slags ubehag. Og man kan så, ja, det kan man så også sige, altså genier, og dem med kosmisk glimt kan åbenbart også have lidt. Jeg vil sige, hvis man slet ikke har nogen selvindsigt, og det har dyrene jo ikke og sådan noget, så kan man jo heller ikke indse, at man har gjort noget forkert. Så er det jo helt klart, at jeg går ikke noget forkert, man har ikke den der selvindsigt. Men efterhånden jo, med en stigende intellektualitet, så får man jo også en selvindsigt. Og det betyder jo også, at man kan blive mere bevidst i sine egne fejl og sine egne fejltagelser, ikke? Og man kan altså være meget ked af de ting, man har gjort. Og jeg vil også sige, hvis man er et meget fint følende og intuitivt menneske, og så får man at vide, du kan tro, du sårede mig, da du sagde det. Jamen, så vil jo et meget intuitivt og fint følende menneske jo føle sig dårligt tilpas ved, at det er kommet til at gøre noget. Eller hvis man er kommet til at... Man kommer lige til at lyve, eller kommer til at komme med en hvid løgn, eller et eller andet, man gjorde et eller andet, der var forkert, så kan jeg godt forstå, at selv på højere udviklede trin, kan man jo nemt bebrejde sig selv, at man gjorde noget, der var forkert. Netop fordi man har den selvindsigt, og man har forstand på, hvad der er kærligt og ukærligt, så kan man måske... Så det er altså min fortolkning af det, at det er den dårlige samvittighed, og den gør så ikke så meget gældende. Han siger jo også, at den ægte tro, det er en instinkt-følelseskombination. Og når instinktet er med i det, så hviler man i det guddommelige favntag. Så er alt godt, så er alt rigtigt, og man har slet ikke de der problemer. Så det er jo med den voksende bevidsthed, med den voksende intellektualitet, at man får indsigt i sig selv, man får indsigt i problemerne, og netop jo mere kærlig og human man bliver, så skal man jo, så det kan jo næsten bare være, at hvis sådan et menneske der kommer til at sige sådan en frisk bemærkning, eller sådan lidt humoristisk bemærkning, som sårer en. Sådan et menneske kan måske få dårlig samvittighed i lang tid, fordi det opdager, at den anden bliver ked af det, netop fordi det er så fint følende. Så det er mit bud på det. Og så kan det vist godt være, at vi er ved at være ved vejs ende. Jeg spørger nogle gange, er der et kort spørgsmål, men problemet er tit, om der er et kort svar. Nej, så vil jeg sige tak for i dag. Tak for interessen.